Start med at tænde ovnen på 200 grader varm luft. Begynd nu at skrælle de søde kartofler. Når de er skrællet, skærer du dem i både. Herefter putter du de søde kartofler over på en bradepande. På bradepanden tilsætter du de søde kartofler olivenolie. Rod rundt i de søde kartofler, så olivenolien bliver fordelt imellem dem. Tilføj nu timian. Der afsluttes med, at kartoflerne får salt. De er nu klar til at komme i den forvarmede ovn. Kartoflerne skal cirka have en time i ovnen, til de er gyldne og sprøde i kanterne. I mellemtiden tag dit spidskål eller dit hvidkål og fjern de yderste blade og skyld det. Begynd nu at hakke dit hvidkål eller dit spidskål. Tag nu dine gulerødder, skyld dem og riv dem over det hakkede spidskål. Nu skal du til at lave dressingen. Tag din creme fraise og put det i en skål. Tilføj nu mayonnaise. Herefter skal der sennep i. Og nu balsamico. Til sidst tilsættes honning. Kom nu dressingen over de hakkede grøntsager. Bland dressingen med grøntsagerne, til det er jævnligt fordelt. Når der er 12 minutter tilbage til at dine kartofler er færdige, tag dine koteletter. På videoen her bliver der brugt en grill, men man kan sagtens bruge en almindelig pande. Det er vigtigt at formvarme sin grill eller pande, så den er brandvarm. Koteletterne skal have cirka 6 minutter på hver side. Når de har fået på begge sider, tager du dem af grillen eller panden. Det skal passe med, at dine søde kartofler er ved at være færdige, og de skal se nogenlunde sådan her ud, når de er klar til at komme ud af ovnen. Dit måltid er nu klar til servering.